vej mod ringen. Brasilie Adrianov, som han udtalte det i den lokale spanske ring announcer. Adrianov her billedet, han er fra Rusland. 32 år, vejet ind på 76,2 kilo, 1,76 meter, bokset 19 kampe, vundet 7, tabt 12, og en enkelt har Adrianov fundet på knockouts. Y usando calzón rojo con franjas blancas, desde Rusia, fuerza el aplauso, Vasily Andrianov. Aldrig stoppet i sin professionelle karriere. En la esquina roja, in the red corner, desde Dinamarca, Mads Larsen. Ja, Mads Larsen, som han udtalte i den ring announcer. Mads Larsen, han er fra oprindeligt fra Aarhus i Danmark. Naturligvis i dag, han bor siddende i tyske Berlin. Efterhånden blevet 34 år, her har de ham i billedet. Det går så ens indvejning. Ja, der var Mads Larsen ind på 75,2 kilo, så han giver præcis 1.000 gram væk i forhold til russeren Adrianov her i aften. 1,82 meter, 47 kampe, vundet 45, tabt 2, 37 har Mads Larsen på knockouts. 75 kilo 200, y usando calzón negro desde Dinamarca. Fuerte el aplauso para Mads Larsen. Ganske populær, kan det høre, Mads Larsen. Señor Lázaro Carrasco, señor Conejero, señor Fernández Bravo. Ole Wigner i hjørnet hos Mads Larsen. Ole Wigner, der har fødselsdag. 65 år. Og så går vi ellers klar til aftenens anden fight. Skal virkelig blive spændende at se Mads Larsen der til venstre i billedet. Her har de ham i de sorte boxer shorts, sorte benklæder. Kontra Vasily Adrianov. To forskellige stilarter. Mads Larsen southpaw, høje handske, høje fod forrest. Mens Adrianov går dobbelt med venstre handske, venstre fod forrest. Skal virkelig blive spændende at se, om Mads Larsen kan få placeret sin højre fod på ydersiden af Adrianovs. Og dermed kom ind i startfeltet. Og så har en, en lille fordel med hensyn til rækkevidde. Men det bør ikke være noget problem for Mads Larsen. Mads Larsen har altså været væk fra ringen i godt og vel 3,5 års tid. Vi skal tilbage til 2003, den 4. oktober, som er for Danilo Højsler. Og han er fuldstændig udbokset Højsler over 12 gange 3 minutter vand, stort set hver evig eneste runde. Og måneden en månedstid inden da, der gik det simpelthen ud over, eller tabte han til tyskeren Sven Otke. Et af de to nederlag, som Mads Larsen har på sin liste. Så er han tilbage til... Sådan, der var slaghånden! Ja, det vi vil se Mads Larsen. Får en ganske skarp og god indledning. Ole Wigner har jo også været fuld af lov over for Mads Larsen. Og en kæmpe artikel i den seneste udgave af det tyske månedsmagasin Boxfachsport. Og han i den grad havde de store ord fremme om Mads Larsen. Han mener virkelig, at han har potentialet til at lande sig blandt de allerbedste. Og som man selv siger, det vil undre mig meget, hvis ikke Mads Larsen han er verdensmester inden for et år. Så skal vi naturligvis ikke lægge alt for meget pres på en særdeles dygtige dansker. En kæmpe repertoire. Han har virkelig alle de værktøjer, der skal til Mads Larsen for at opnå succes i det professionelle game. Forsøger hele tiden at diktere med sit effektive, ganske gode højre jab, Mads Larsen. Se, hvis de fokuserer på de to herres fødder, træder meget ofte hinanden over træerne, tæerne, skulle jeg sige. Det er i hvert fald forhindret russeren i at få gang i sådan en ganske udmærket boksning. Det er stadig ikke nogen helt UEFA modstandere, som Mads Larsen har fået her i aften. Hvis I havde gang til, så har
satellit til russisk national-tv. Der var et af Mads Larsens signaturstød, nemlig venstre en dyb. Det er en klar første runde 10-9 til Mads Larsen. Jeg synes, han så rigtig god ud. Det er i hvert fald bedømt på de første 3 minutter. Han skal altså ud over 8. Okay, sagt er det over hos Vasili Adrianov. Hvis de følger de russiske stævner via russiske tv, så har de først efter bekendtskab med denne Vasili Adrianov. Mens vi her over hos Uli Wigner. Meget, meget kompetente, dygtige træner. Jeg skal beklage, men det er svært at høre desingerne fra Uli Wigner. Men er virkelig i de bedste hænder. Mads Larsen har jo også rost de træningsfaciliteter i omgivelser, der er nede i Tyskland. Ja, lidt andet niveau end resten af verden næsten. Måske lige bortset fra USA. Og klar til anden af de alt 8 runder. Det er supermiddelvægs opgør. Så er 10-9 til Mads Larsen efter første, og han fortsætter med at diktere. Med sit meget, meget smukke højre jab. Så se, hvad der sker første gang, at han følger op med slaghånden. Og man kan få venstrehånden placeret på Adrianovs kæbe. Jeg synes, det er meget fornuftigt, at han tager den med ro. Mads Larsen viser, der er chefen. Her er en grund til at overforsere. Der er sikkert rigtig meget rust, der det skal bankes af hos Mads Larsen. Som sagt, det er været ringen siden oktober 2003. Og vi er tilbage til en del af de navne, som Mads Larsen har stået over for i hans professionelle karriere. Det sidder jo tilbage i 93. Og der er godt og vel 10 års tid hos Team Palle. Det dikterer hele tiden med det højre jab, Mads Larsen. Sørger hele tiden for at sætte point ind på kontoen, Mads Larsen. Der var slaghånden. Den vil jeg meget gerne se lidt oftere. Tænkende strategisk fighter, Mads Larsen. Ja, sådan som vi kender ham. Pakker så virkelig også egentlig Adrianov. Så må få ikke at stikke snuden alt for langt frem. Jeg er godt klar over, at han bliver straffet af Mads Larsen. Hilsen tilbage fra Adrianov. Ja, også anden runde 10-9 til Mads Larsen. Det skal jeg bestemt ikke tage fejl af Adrianov. Og som sagt set flere af hans kampe via russisk tv. Og så var stævnet nede fra Frankrig, da han stod for Jackson Chani. Så det er et ganske stort navn. Det var den 14. oktober tilbage i 2006. Tabte på point til Chani over 8 omgange, men hvis de har set opgøret, så vil de sikkert give mig ret i, at det var en snæver historie. Jamen ja, det var sådan noget med 5 runder til Chani og 3 til Adrianov, fulgte rigtig godt med. Som er også var med i fighten, som Adrianov havde mod Alejandro Lagatosh.
Det var tilbage i 2005, 15. april. Alejandro Lagartos, som jeg tror, de fleste boksefanatikere. Boksefans vil erindre Lagartos møde med tidligere VBO-verdensmester i letsværvægt Der Tiger, Darius Mikolczewski. Det var tilbage i 2001. Brav af en fight. Og nu har han også rigtig god figur den aften, Vasilij Adrianov. Han mener helt seriøst ude på bloggen og så videre, at Adrianov er en særdeles kompetent og farlig modstander for Mads Larsen i hans comeback. Langt bedre end rekordlisten fortæller det. Slaghånden fra Mads Larsen. Nu bliver han igen ramt. Vi har indtil nu været russerens bedste våben, den direkte slaghånd. Herr Larsen. Så vil jeg være meget, meget tilfreds. Der var slaghånden to gange. Ja, det er pænt arbejde. Og så venstre dyb til kroppen her, Larsen. Den sidder jeg savner. Nu står vi inde i en fight. Og sidste 10 sekunder i denne tredje runde. Der har indtil nu kun været en her i ringen, og det er naturligvis Mads Larsen. Og hvis det er ham, der er chefen. Ja, 10-9. Nu får han med 30 imod 27. Der er kun et par gange, vi har set denne herres slaghånd. Der har han til gengæld haft succes og helt til at træffe Mads Larsen. Og se, der via sms'en 12:30 tror om... Spørg om jeg ikke tror, det er for sent for Mads Larsen for at nå en af de store titler. Og nej, det tror jeg sådan set ikke. Jeg ved godt, at han er 34 år. Men han er altså kommet til Sauerland Promotions. Europas er i hvert fald en af Europas allerstørste boksestalle. De har power, de har masser af penge. De har ja, alt, hvad der skal til for at kunne køre Mads Larsen i stilling i løbet af en 2-3 kampe. Det vil i hvert fald være at blive meget, meget overrasket negativt, hvis ikke Mads Larsen han vil få en titelchance inden for det kommende års tid. Fight her i aften, og så igen en fight i juni, mener det er 16. juni, og så i løbet af efteråret, september og oktober, skulle du meget gerne ligge og vente en titelkamp på Mads Larsen. Hvilken karat det så bliver, det må vi vente og se. Vi er godt i gang med fjerde. Det giver altså 8 runder.
Ja, ja, glimrende arbejde. Og så de 3-4 stød sat sammen fra Mads Larsens side. Kontrollerer jo Abdiarov på ganske udmærket vis. Der skal Mads Larsen. Ja, ved at finde ind i sin gamle rytme, Mads Larsen. Den er han også kritiseret lidt for, at han poserede for meget i ringen. Han måtte ikke rigtig at skifte tempo. Som er en god slutspurt, herr Larsen, her de sidste 20 sekunder. Det vil vi meget gerne se. Ja, der var en god dyb træffer. Pæn afslutning af Mads Larsen. Og 10-9. Nu foran med 40 imod 36. Introducing the miracle of Gillette Fusion. Five blades spaced closer together with less pressure and more comfort. Flip Fusion over, a precision trimmer for those tricky places. The comfort of five blades, the precision of one. Gillette's best shave ever in manual or battery power. New Gillette Fusion. I billedet er Mads Larsen via halvvejs i det super mellemvægtsopgør. Luften går det ind. Ja, Mads Larsen vil være godt tilfreds med at gå og få de 8 omgange under sit bælte her i aften. Han har været i ringen i ganske lang tid. Ja, så tilbage til oktober 2003, sådan 3,5 år. 3 år og 7 måneder ganske præcist. Pænt arbejde af Mads Larsen, men det synes jeg ikke, der er noget at sige til. Man kan godt se, at timingen ikke er helt perfekt. Det er vel bare både 100 og 200 omgange, det er i kamp. Man henter en reelle erfaring. Come on!
jo ganske godt styr på Vasili Adrianov, må man sige, danske Mads Larsen. Styrer ham fint rundt i ringen. Jeg tæller ikke, at Rusland kommer til fadet. Som slet sekunder. Lidt monoton med boksestil fortsætter. Rusland der er travlt med at pakke sig, og Mads Larsen der får lov til at diktere med sit højre jab. Naturligvis 10-9 til danske Mads Larsen. Foran med 50 imod 45. Mads Larsen der debuterede som sagt tilbage i 93. Og fik, hvis vi nu skal være helt ærlige, serveret ganske mange lette ofre på sin vej. Stille nok og så er ja, første, anden, tredje, fjerde runde. Første rigtig gode navn skal vi frem til 97. Det var den 14. november, slår for Sun Bortas. Og Sydafrika om, måske ligegyldig IBU-titel, det var på Måns Valles 40 års jubilæumsstævne, han mødte Sun Bortas. Og står herren ude i 7. runde. Det er jo godt navn, men han gjorde ikke meget en væsen af sig i Danmark. Tolani, Sugarboy, Malenka. Mads Larsen i 99. Og så vil jeg også tage. Her hvor vi tager fat på 6. og 3. sidste runde, og skal lige nævne Simon Brown i den forbindelse. Men hvis vi nu skal være helt ærlige, så er de ja, væltervægter, lidt mellemvægter, Simon Brown. Det er target practice. Jeg tror, det på godt dansk, da Mads Larsen han fik serveret den ganske gamle og shotte Simon Brown. Sjette runde, som sagt, sådan. Sidder efterlyser to 3-slags kombinationer fra Mads Larsen. Og se, der spørger, hvem tror du, at tror der Mads Larsen har en chance i et opgør mod Mikkel Kessler. Og ja, det har han da naturligvis. Det tror jeg i hvert fald på. Det er klart bedømt på det, vi ser i aften. Der har Mads Larsen ikke de helt store chancer mod Mikkel Kessler. Men det er også an på, hvis Mads Larsen han eventuelt bliver først udfordret til Mikkel Kessler og Sauland. De går ind og køber opgøret. Og det eventuelt skulle bokses på tysk grund. Mads Larsen har en kæmpe fordel. Han skal hele tiden huske på, at sådan! Der var slaghånden for Mads Larsen. Kom så lige med et par flere og hilsner. Solid af slagsen, tak. Men hjemmebanefordelen er næsten udstatsgivende i professionel boksning. Sejren næsten så godt som hjemme. Jeg skal han så have mente, Mads Larsen er kommet til en af Europas allerstørste boksestale. Vi er faktisk af Sauland Promotions. De har 12 eksperter tilknyttet udefra. Det er lige fra diætister, altså folk, der sørger for, at bokseren får det rigtige at spise og så videre til ja, fysio folk i lange baner og så videre. En meget, meget professionel boksestal. Jeg kan se det igen med slaghånden. Og se flere kicks, så skal jeg være lidt skarpere, Mads Larsen. Det vil altså også være mærkeligt andet. Med tanke på, at han har været væk fra den professionelle ring i 3,5 år. Også en, der via sms'en 12.30 spørger, hvem skal tage over efter Måns Palle? Og ja. Det er svært at få øje på nogen derude. Sauland-standen har jo visket og tisket lidt om i krogen, at de meget gerne vil arrangere stævner, eller godt kunne finde på at arrangere stævner i Danmark. På tysk licens på 6. runde. Nu er slagsen 10 til Mads Larsen. 60-54 nu på mit uofficielle scorecards.
gør sit arbejde. Vasili Andrianov passer effektivt på sig selv. Han er godt klar over, at han er kommet i aften på Mokoen her, der virkelig kan bokse. Han må ikke gøre med at beskytte sig. Ja, det er rigtigt. Nu skal jeg gå lidt tættere på Mads Larsen. Syvende og næstsidste runde. Sidste 6 minutter. Mads Larsens comeback. Efter 3 år og 7 måneder uden for den professionelle ring. Sådan. Fragtfuld hilsen med venstre hånd fra Mads Larsen. Arbejde fra Mads Larsen. Og så en, der spørger, hvem vil du gerne se Mads Larsen imod? Ja, jeg tror. Også fanatikere er det fans af The Noble Light. Jeg vil meget, meget gerne se et opgør mellem Mads Larsen og Mikkel Kessler, det er klart. Men der er masser af muligheder derude. Jeg er som sagt kommet til en stor sal, der kan skaffe Mads Larsen betydende kampe. Skal i hvert fald nok få chancen inden for det næste års tid, Mads Larsen. Jeg skal også huske på, at der bør i hvert fald ikke være voldsomt slidt. Jeg har ikke været involveret i nogle hårde kampe overhovedet. Tænker tilbage på, da han gik 12 omgange mod henholdsvis Zveni, Svenokke og Danilo Højster. Højsterfejlen var meget, meget taktisk betonet. Og Højster, ja, det var spillet til et mål. Tyskeren kom selv vældig frem omkring og blev truffet i 12 gange 3 minutter. I fuldstændig udbokset af Mads Larsen. En ganske perfekt modstander. Og selv kommer. Og så er vi til Larsens andet nederlag for uden opgør mod Svenokke, som er tilbage i 96. Efter maj kontra Trevor Ambrose, og ene lige, at han begyndte at gå lidt tættere på. Det var det, som træner Ulle Wigner efterlyste i pausen. Lidt bedre runde, synes jeg, Mads Larsen. 10-9, 70, mod 63 nu på mit officielle scorecard, men får lige at gøre fighten færdig mod Trevor Ambrose. Det var et cut, der opstod, og jeg har set opgøret i øvrigt. Og ikke noget, der betyder det helt store. Fight mellem Joe Calzaghe og Mikkel Kessler. Men jeg tror altså, at Joe Calzaghe holder fast i opgøret 22. september, som han er blevet sat til. Kan det være, man kan kun håbe på en fight mellem Mikkel Kessler og Joe Calzaghe. Ingen tvivl om det. Vi er klar og godt i gang med 8. og sidste runde. Ja, det er Mads Larsens første professionelle fight efter 3,5 år.
form er i hvert fald på plads og i orden hos Mads Larsen. Det eneste, han mangler, det er lidt bedre timing. Det er kun noget, man opnår og får i fights. Timingen ikke helt præcis hos Mads Larsen. Det skal nok komme. Og går så dybt igen her Larsen. Han har forsøgt sig her i aften, Mads Larsen, med flere slag og diverse kombinationer. Jeg synes egentlig bedøbt på de her næsten 8 runder, som vi nu har set, så har vi en Mads Larsen tilbage i sin gamle, velkendte stil. Som er præcis det gode hilsner, Mads Larsen. En lille stor spurt. Hvad er det sidste sekund der nu? Sådan, slut gong gongen. Der er her Luther Smil hos Mads Larsen. Han tog også 8. og sidste runde. Utroligt glad for at være tilbage igen. Nu er sidste det. 80 imod 72, og han bukker pænt over for publikum. Det var dejligt, for jeg kan sige rigtig rart, at se Mads Larsen tilbage i den professionelle ring. Lad os håbe, at vi får mulighed for at følge ham her på Eurosports. Det bør der rent faktisk være en rigtig god chance for. Han ser i hvert fald tilfreds ud herovre i den tyske hjørne. En, der via sms'en spørger, om jeg tror, det er for alvor det her, og ja, det kan du bande på. Mads Larsen skal man bestemt tage alvorligt. Ja, der er tilbage. Endnu en sejr til Mads Larsen. Første i godt og vel 3,5 år. Det var sejr nummer 46 i fight nummer 48. Jeg fortsat noterer 37, vundet på knockout. Tak for det. Godt at se Mads tilbage. Vel overstået comeback